De implementerede robotter, vi har fået fra Dan Robotics, de leverer 100% den kapacitet og performance, som vi havde forventet. Bestseller er en international familieejet modevirksomhed, som har mere end 20 brands i deres portefølje. Primære motivationsfaktor for at investere i robotter har for os været sikker kapacitet, sikker en ensartethed og så sikker et godt arbejdsmiljø for lærer. Automatiseringsprojektets formål er at skabe plukkekapacitet i vores netværk. Samtidig med at skabe plukkekapacitet har vi ønsket at have en høj automatiseringsgrad for at støtte de manuelle processer, man har på et lager. De fem robotter, vi har fået installeret fra Dan Robotics, hjælper os med forskellige opgaver. De to første, de tager kasserne, der står på paller, og sætter over på transportbånd. Hvorefter de kører videre hen til den næste robot, som skærer hul i toppen af kassen. Og det hul, det gør, at vores operatører, de kan nå varerne, der er nede i kassen, og simpelthen plukke varerne. De sidste to robotter, det er palleteringsrobotter, det vil sige, at de tager kasserne, de færdige kundekasser, og palleterer for os, så de er klar til forsendelse. Dan Robotics har leveret ind til et større, komplekst projekt. Vi har fået super god support fra Dan Robotics under indkøringen og har haft virkelig dygtige og kompetente folk on-site. Vi har været rigtig tilfredse med den måde, Dan Robotics har løst de udfordringer, der har været i forbindelse med etableringen af projektet. Vores forventninger til samarbejde med Dan Robotics, det handler rigtig meget om kendskab til os som virksomhed, til vores produkter og til vores processer. Og samtidig havde vi klar en forventning om en partnerskabstilgang, som vi rigtig meget søger i vores virksomhed. Vores forretning er blevet styrket på flere områder. Primært vores leveringsevne, vores ensartethed i vores processer, men samtidig vores arbejdsmiljø er blevet løftet gevaldigt, hvilket gør bestseller mere attraktiv som arbejdsplads.